det ikke underligt at tænke på, at når du kigger op, ikke? Føler du ligesom, du kigger det uendeligt. Så skal lige være lidt forsigtig. Du kan også prøve at lade sæden hen. Ja. Jeg har stadigvæk lyst til at slå dig. Okay, sådan det er dejligt. arm. Okay. Måske skal... Det her æg, det lever i 10 timer mere, så er det fucking dødt. Så det er vigtigt. Hvad hvis vi kom sammen, og så sagde jeg vil ikke have børn? Vil du så beholde mig? Må jeg bare føle mig meget fattig, hvis jeg ikke fik børn? Jeg er bare så bange for, at vi jagter noget, vi ikke kan få. Ikke nu, mand. Undskyld. Jeg prøver lige at se, hvilken udsigt man kunne få. Jeg forstår ikke meningen med noget så meget. Det er rimelig let at forstå meningen. Nej. Det er mest muligt, at det vi laver lige nu.